Nu er vi kommet til en af de store passionssalmer af Kingo. Se, hvor nu Jesus træder hen mod den morderstad. Vi er ikke i tvivl om, at vi er i barokken. Tingene bliver sagt, som de skal. Der er ikke noget at lægge skjul på. Morderstad. Ligesom denne kirke jo, om nogen er en barokkirke. Der er noget skønt ved at skulle synge denne salme, fordi den, vi kan ikke bare synge den hver søndag. Den hænger så dybt sammen med palmesøndag og med Jesu korsfæstelse og død, at det er der, den skal være, og det gør, at der kan sådan komme en længsel efter, at nu bliver det palmesøndag, nu skal vi synge den. Den er meget dygtigt bygget op. De kunne deres ting, barokkens kunstnere. Og Kingo får os allerede starten ind i, sådan så vi selv er med, se, hvor nu Jesus træder hen til den morderstad. Vi er med. Og så bruger han også gentagelserne. I strofe 4, 5 og 6 gentager han hele tiden her. Ikke bare i begyndelsen af strofen, men også midt i strofen. Her, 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 her. Og det giver ligesom en fremdrift. Og det er sjovt nok, fordi Brorsen gør det samme her ved Thies, men han bruger det for at skabe tålmodighed. Han trækker den ud i stedet for. Men her, der får den også til at komme frem. Så er det vidunderlige, at melodien hænger sammen med den. Altså det er jo et og alt, at melodi og tekst hænger sammen. Den skrev et af Vulpius nogle år før Kingo skrev den. Og den er jo så enkel. Den er jo sådan, så vi bare kan synge den. Altså, den kommer sådan fuldstændig ud af sig selv, og det er jo ikke noget af det vanskeligste at skrive en melodi, der gør det. Men det gør formår Vulpius. Så på den måde kan vi slutte med sidste vers. Vi har gået vejen sammen og sige tak og lad vores hosianna klinge. Se, hvor nu Jesus træder hen til den morderstad. En dog man ham bereder, så grumt et blodebad. En dog med guddoms øje, sit fængsel, kors og nød. Forud han skuer nøje, jeg ser sin visse død. Dog vil han fri sinde mod sine fjender gå. Han vil, han skal dem binde og evig sejr få. Her er han som vil lyse syndebundens træl. Her er han, som vil løse trøst i hver bange sjæl. Her er han, som vil favne dig med sin kærlighed. Her er han, som vil gavne dig med sin. Her er han, som vil bære en tornekrans for dig. Her er han, som skal være din dort evindelig. O Jesus, skid jeg kunne, som jeg så gerne vil. Æren nu er nåne, hjælp du mig selv dertil. Jeg gerne mine klæder vil for dig lægge ned. Jeg med i flokken træder, som er til tak beredt. Jeg bærer mine palmer til ærens konge frem.
Jeg synger mine salmer, og Jesus hør dog dem. Hvor Hosianna klinge, du ærens konge gak, hvor død at under tvinge, og hæv sig